Jeg hedder Miriam, og det her det er Nemo. Men jeg skal lige have min bamse. Ja. Nemo han har sin tigerbamse. Den leger. Hvor gammel er du, Nemo? Jeg er 5 år. Ja. Til forår skal jeg i skole. Ja, men hvad skal du før til forår? Før Jeg det bliver forår. Jeg skal på en køretur. Ja, hvor skal vi køre hen? Vi skal køre i USA. Ja. Og hvad glæder du dig til, når vi skal til Jeg USA? glæder mig til, at vi skal i Disneyland. Og hvad glæder du dig mere til? At vi skal i Bilerland. Ja. Og det sidste ting, jeg glæder mig til, at vi skal i ørkenen. Ja, det bliver også sejt. Ja. Og tigeren skal med Hvad på køretur. skal tigeren med? Ja, på køretur. Ja. Hvad glæder du dig ikke så meget til? Jeg glæder mig ikke så meget til, at vi skal de kolde steder, hvor der er vinter og frossent. Okay. Hvad med, når vi skal køre lange ture? Ja, og jeg synes heller ikke, det er så sjovt, når jeg bliver køresyg. Nå, Men men... der sker noget sjovt noget. Ja. Og hvad for en bil skal vi køre i? Vi skal køre i en rigtig stor bil. Ja, og hvad kan man i bilen? Man kan sove og lege og se fjernsyn og styre. Og man kan... Hvad kan man mere? Gå på toiletter. Ja. Og man kan gå på toiletter. Ja. Tror du får lov til at styre bilen? Nej, Nej, det tror jeg heller ikke. det er far, der styrer bilen, og så leger jeg bagpå. Og hvis jeg vil se en film, så stopper I bare og sætter en film på. Okay. Tror du, jeg får lov til at styre bilen? Nej, det er far, der får lov. Okay. Okay. Jeg glæder mig allermest til, at vi kommer ud i skoven, og måske skal se nogle kæmpe høje træer og bjørne. Og måske kan far prøve at klatre i træerne. Ja, Det kan far gøre. ja, tror du det? Og jeg glæder mig til, at vi skal se vandet Og og bade. jeg glæder mig til, at vi ser slanger. Gør du det? Det glæder jeg mig ikke så meget til. Jeg mener ikke kvæleslanger. Nej, Det nej. mener jeg ikke. Nej. Dem kan jeg ikke lide, men jeg mener søveslanger. Okay, ja, okay. Ej, det kan jeg godt se. Okay. Ja, og så glæder vi os også til, at vi kommer ned til varmen. Ja, Ja. det glæder vi os til. Ja. Må vi se det? Så det... Hej hej.